Ja, vi når ikke med i dag, så hvis I alle sammen smutter stille og roligt ud, til at sige, så ses vi i morgen. Den der kat der, som bare skød i bukserne. Det var sjovt. Jeg gør det dårligt til det. Jeg synes hver gang, når de sådan kører ind, så kan de sidde der i stand og sådan noget. Ja, så det er sådan, jeg dropper bare et film, jeg faktisk sådan, ja. Hvem skriver til dig? Jens, han spørger mig med til fest. Ej, skriv ja. Det vil vi gerne. Hvad tid? Klokken 7. Ej, det gør vi. Klokken den er 5:30 nu. Ja. Kommer I lige hjælper med at dække bord? Ja, det kommer nu. Godt. Jeg elsker kartoflen med. Nå, hvad skal I så lave i aften? Vi skal til en fest. Nå, en fest? Ja. Du skal ikke komme for sent hjem. Jeg skal på arbejde. Jeg skriver til dig, Sofie, når du skal hjem, okay? Ja, det kan vi så gøre. Du skal være god tur. Så vi kan finde tid. Ej, Det skal jo være lidt. klokken er 10 minutter. Så skal vi feste! Kom, vi går ud så, okay? Okay. Sofie, løb efter igen! Sofie, vågn op. Sofie. Sofie. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Min veninde, hun er lige blevet kørt ned. Kan I ikke komme og hjælpe os? Vi er ved Olstrupvej 17. Skynd jer.